Yes, og vi vil gerne starte med vores problemformulering, som går ud på, at vi gerne vil undersøge, om arbejdsløsheden stiger, i takt med antallet af migranter i Spanien vokser, og om den spanske befolkning ud fra en pligt nyttig synsvinkel, så skal tage imod de her immigranter. Vi vil komme ind på pligt og nyttig senere. Det vil vi faktisk gøre nu. Etik, som I nok ved, det er at gøre den gode handling. Og så er der 2 former for etik, og det er pligtetik og nytteetik. Og pligtetik, det er læren om, hvordan vi er forpligtet til at handle som mennesker, og man skal gøre den gode gerning. Ja, og tage fornuftige og gode handlinger. Og så er det vigtigt at behandle andre, som man selv gerne vil behandles. Og så nytteetik, det er, som I fik at vide tidligere, at hvis man dræber en eller anden, hvis det er godt for de 100 andre, man så redder, så skal man gøre det. Så jo flere det gavner, jo bedre. Og pligtetik er også meget baseret på vores religion, eller også meget katolicisme, som det dobbelte kærlighedsbud, altså næstekærligheden, hvor at man skal gøre. Man må kun lave gode handlinger, hvis der også kommer noget negativt ud af det. Ja, så må man ikke gøre det. Og altså i pligtetikken, der er ens næste, det er jo så alle mennesker, og det er også Gud, så man skal jo ligesom behandle alle ordentligt. Eller i hvert fald behandle dem, som man selv vil behandles. Yes. Når vi snakker om integration, så snakker vi om 3 forskellige typer for integration. Der er assimilation, hvor det går ud på, at når man så får indvandrerne fra en anden kultur, så er det melting pot-konceptet, hvor at man ikke integrerer dem, men man gør, så de har præcis samme kultur som dem, der lever i landet i forvejen. Så de bliver til en stor enhed, som set på modellen her. Og segregation, som vi har kaldt tapasplay, det er noget, vi selv har udviklet i engelsk sammenhæng. Det går simpelthen ud på, at man separerer grupperne i landene, hvor man de interagerer ikke rigtigt. Det er en form for raceforskellighed, hvor det er en dårlig ting. Integration, det er den ideelle model for, hvordan man gerne vil integrere folk. Og det er, hvor man interagerer godt med hinanden, men man bringer også de forskellige kulturer sammen i et godt samspil. Det er de 3 punkter, man arbejder indenfor, når man snakker om integration. Ja, og så for at besvare vores problemformulering, så havde vi nogle problemstillinger, vi sådan tog til Madrid for at undersøge. Og vi har så valgt de 4, som vi mener ligesom giver det bedste eller mest kvalificerede bud på en besvarelse. Yes. Og de første, det er, hvor stor er arbejdsløsheden, og hvad betyder den for økonomien? Og arbejdsløsheden, den er ret høj i Spanien i forhold til andre europæiske lande. Den ligger helt op på 25%, hvor af de 25%, der er 50% af alle unge, de er arbejdsløse. Og det er ikke særlig godt, og det resulterer i, at 70% af de arbejdsløse unge, de overvejer at søge væk fra Spanien op til Tyskland for at finde arbejde der. Og det kan resultere i fremtiden til et stort generationstab, hvor det så skal, så er der ikke nogen til at forsørge de ældre der på det tidspunkt. Den store arbejdsløshed resulterer også i, at der er mange, der lever i fattigdom, og de har ikke rigtig mulighed for at tjene penge. Ja. Og så, det er jo dårligt for økonomien, så er immigranter med til at ødelægge den spanske økonomi, og hvilke typer af jobs varetager immigranterne i Spanien? Vi var ude og snakke med ham der, Alfonso, fra Nuevas Generaciones, og han mener, at immigranter de er velkomne i Spanien. Fordi som sagt tidligere, der er i 1980'erne, der var de med til at lave et stort opsving i den spanske økonomi, og det mener Nuevas Generaciones, at det kan ske igen. Og derfor er alle lovlige, legale immigranter velkomne i Spanien. Og så tager de ofte de ufaglærte jobs, spanierne, mange spanier, men siger han, spanierne ikke selv vil tage. Ja, og så vi jo blandt andet den der video, som Signe og Emma også snakkede om, hvor man så en masse immigranter bo i drivhuse under meget kummerlige forhold. Og det er jo så et godt eksempel på, at det gider Spanier ikke. Og det har nu måske også noget at gøre med, at man i Europa er vant til en højere levestandard, end man er i Sydamerika. Næste. Hvilke forhold lever de under henholdsvis før og efter deres immigration til Spanien?
De lever i fattigdom i Marokko, men det gør så ikke, at de lever nødvendigvis ikke bedre i Spanien, når de er emigreret dertil. Og det kunne vi se som eksempel med David, som vi mødte i den engelsktalende kirke, som først efter 10 år, han var separeret fra spanierne, så han var ikke ordentligt integreret, fordi han ikke havde lovlige papirer. Så først efter de 10 år, han havde boet i Spanien, fik han så de papirer, han skulle have, og så blev han følte selv, at han var blevet mere bedre integreret i det spanske samfund. Ja, og nu har han så fået sin familie til Spanien med ham, efter han fik sine papirer. Og mange immigranter, de lever på deres ved deres arbejdsplads, som vi også i den der video, de telte, og hus bygget ud af sådan noget tyndt metal, fordi de ikke har andre steder at bo, og det er så, som Oscar sagde, ubeboeligt og kummerligt forhold. Yes, og så den sidste, hvad er det religiøse og politiske syn på immigration? Der ham David her, det var ham, vi sådan primært har vores religiøse synspunkter fra. Og han er jo selv kommet ind til Spanien ulovligt og uden papirer, og han har været separeret fra sin familie, og han har haft det rigtig skidt. Og han er så af den overbevisning, at kirken eller religionen bør hjælpe alle, og at man egentlig handler ud fra et pligtetisk synspunkt om, at alle skal have lige rettigheder, og det er meget vigtigt, at man behandler sin næste ordentligt. Ja, og politisk, så snakkede vi med ham Alfonso her, og han mener, at man har ikke en moralsk forpligtelse til at hjælpe. Så hvis man nu møder nogle illegale, eller nogle immigranter ude på en båd, så det første, de vil spørge om, det er papirerne, og har de mulighed for at hjælpe Spanien. Hvorimod kirken så vil bare tage dem ind og sige, okay, kom her, vi prøver at hjælpe jer så godt vi kan. Men altså politisk, der vil de gerne have, at der er det nytteetisk, hvor de opvejer de gode og de dårlige ting, og så kommer de så frem til deres konklusion. Ja. Det er jo så lidt. Det var så de 4 problemstillinger, vi havde, hvor vi så mener, vi kan i stand til at svare, eller ikke svare, men en delvis besvarelse af vores problemformulering. Ja, vores problemformulering, det var jo så, vi vil gerne undersøge, om arbejdsløsheden stiger i takt med, at antallet af immigranter i Spanien vokser, om den spanske befolkning ud fra en pligt nytteetisk synsvinkel bør tage imod de her immigranter. Og vi mener, at de legale immigranter ikke har nogen, eller ikke nødvendigvis har en negativ indflydelse. Hvis de er indstillet på at komme til Spanien og hjælpe, så vil de med glæde tage imod dem, og de vil, og de prøver så vidt muligt at få dem aktiveret. En fejlkilde var, at den sproglige barriere her i Spanien var rigtig, rigtig stor. Og når vi så endelig prøvede at få fat i en, så havde han meget travlt. Fordi det var midt på dagen, lige midt i arbejdstiden, så det kan også godt være mig, Jonas og Nikolaj var uheldige. Men vi fik i hvert fald ikke fat på så mange. Og derfor har vi så haft lidt problemer med at belyse den her problemstilling fra mange forskellige vinkler. Altså kirken er den overbevisning, at man skal tage imod alle, og at man er forpligtet til at hjælpe, selvom de ikke nødvendigvis kan hjælpe dig. Ja. Og så har vi nogle fejlkilder. Vi har, som jeg sagde. Der var også Alfonso i problemstillingen, som jeg siger, ud fra et nytteetisk, at når de har sig. Jeg gentager. Ud fra et nytteetisk synspunkt på at tage imod dem, fordi de kan hjælpe os. Så der er det okay belyst ud fra pligt og nytteetisk. Pligt og politisk nytte. Og så havde vi de her fejlkilder, som jeg nævnte før, så var sprogbarrieren rigtig stor, og var så derved med til at gøre det lidt svært for os at indsamle ordentlig empiri. Vi har ikke haft så mange kvantitative møder, fordi vi kun var der i 5 dage eller sådan noget. Men derimod har vi haft en masse kvalitative møder, hvor vi har fået enkeltpersoners holdninger. Og det er jo, altså, hvis det skulle være rigtigt, så skulle vi gerne prøve at ramme så bredt som muligt. Det har vi desværre ikke været i stand til. Ja, jeg tror stort set, at det er det.